Dette så vi i Tidsspejlet i går. Jeg synes, jeg kender dig et sted fra, men det kan være, at jeg tager fejl. Men, nå ja. Altså, hvis du lige prøver at se hernede, så har vi en knap allernederst. Og prøv lige at bøje dig lige helt ned. Og hvis du så trykker på den, så... Idiot! Nu har jeg den. Ja! Det er min nu. Hvor er han? Hallo? Hallo? Hvem er du? Goddag, Jan. Jeg er lærerinde her på skolen. Er jeg lærer her på skole? Nej, du er da ikke lærer her på stedet. Hvem er jeg Du er da den store tv-stjerne. Du er et talent. Afsted, du skal i dit tv-show. Stop! Jeg ved, hvad du vil sige. Vi skal se fortsættelsen fra i går. Du kan godt huske, at du tabte din hukommelse? Ja. Du kan godt huske, at du blev lærer her på skolen? Ja. Du kan godt huske, at du blev moderator for et tv-show? Nej. Så lad os bare se på det. Velkommen til Bondemand søger bondedame. I dag er vi på marken af Manfred Koppelhæk. Manfred har mange hobbies. Blandt andet er han meget interesseret i havearbejde. Han er en dyreven. I forbandede måldyr! Og han er en rigtig feinschmecker. Hej, jeg er Manfred. Koppelhæk. Ja, hvem er du? Jeg er julemanden. Søger du ikke en kone? Jo, jeg søger en kone for livet, og ja, fordi jeg bor her alene, altså undtaget min mor, min mor. Ja, hvor er konerne? Ja, tag det roligt. Nu skal vi lige præsentere din mor. Manfred får aldrig en kone! Jo, jeg gør, mor. Goddag. Og nu kommer den første dame, Uschi Fontella. Hej, jeg hedder Manfred. Du er meget et flot pige. Tak. Goddag. Hej, jeg hedder Uschi Fontella, og mine hobbyer er dyr, og jeg kan godt lide at tegne. Jeg bor i en by, men jeg kunne godt tænke mig at trække på landet, fordi jeg bare kan lide landet. Og i dag tog jeg min bedste landmoder på. Ja, og jeg interesserer mig også meget for mode. Anden dame, Margrethe Louise Charlotte. Fuck, er hun flot, altså. Hej, jeg er Louise Margrethe Charlotte, og jeg dyrker gerne sport i min fritid, fordi jeg godt kan løbe meget og længe. Og i min fritid laver jeg også gerne film. Nu er det din chance. Vil du have hende her, eller den pæne dame der? Altså, det ved jeg jo ikke, altså. De er jo begge to meget flot. Jeg tror, jeg tager bare begge. Nå, og en bondemand til en meget glad bondemand, som har 2 koner. Er du fri nu?
Kunne du se noget specielt? Ja, hun havde store, dejlige øjne. Lige så hvid som risengrød. Kom så, Jamal! Er der lige en, der gider stoppe den der musik? Tak. Ja, altså hvad kan man sige? Jeg sagde stop den musik. Ja, godt. Altså hvad man kan sige? Nu er det nok. Stop. Jeg sagde stop. Nå. Okay, vi prøver igen i morgen. Uden musik.